I den her video der vil jeg vise jer, hvordan I registrerer digitalt fravær. Om man er i indskolingen på mellemtrinnet eller i overbygningen, så er det fælles for vores registreringsprocedurer, at vi alle sammen skal gøre det kl. 8 om morgenen. Så derfor gælder den her video altså os alle sammen. Når man skal registrere fravær, så går man ind i Intra, og der har vi de grå menupunkter her, som er forskellige links, og et af dem hedder fravær. Og når vi trykker på den, så bliver vi omstillet til Tabulexes fraværsside. Og her på forsiden, der har vi nogle menupunkter op for oven. Så er der nogle vejledninger til, hvordan man bruger fraværssiden, som I kan kigge på, hvis I glemmer noget af det, I får at vide nu. Og så herovre til højre, der har man lige sådan en oversigt over de forskellige fraværsregistreringskategorier, kan man måske kalde det. Og dem skal man jo også have styr på, når man registrerer fravær. Når man så registrerer fravær, så har man jo altså sin computer eller måske sin telefon med op i klassen kl. 8. Og så skal man registrere fravær for de elever, man skal til at have. Og nogle gange er det jo en klasse, men det kan også være et hold. Hvis man nu har en almindelig årgangsklasse, så går man ind og finder den her. Det kan være, at man har 5. sydvest, så trykker man der. Og så markerer man de elever, som er fraværende. Og når man har markeret dem, så registrerer man, hvilken form for fravær de skal have. Og så er det gemt automatisk. Det kan også være, at man har et hold, og så er der ikke så stor forskel på det. Så går man bare ind under hold. Og her er alle vores hold så. Og nede i bunden hernede, der ligger vores dansk- og matematikhold. Og så finder man altså sit matematikhold og registrerer fravær på samme måde som før. Trykker på de elever, man skal, som er fraværende, og registrerer, hvilken form for fravær de skal have. S for sygdom, L for lovligt fravær, U for ulovligt fravær, og så er der også mulighederne herover, at man er kommet for sent, så skal man have et F. Og fraværet kan også have karakter af at være ulovligt og bekymrende, så skal man have et B. Men det er altså sådan, man registrerer fravær.